Hvad er dine refleksioner, hvis vi lige starter sådan helt åbent på undersøgelsen her? Ja, jeg har faktisk en refleksion i forhold til, hvordan jeg selv mødte biblioteket. Fordi jeg er ikke opvokset i et hjem med mange bogreoler. Jeg kom på universitetet, jeg er samfundsvidenskab, jeg er kant-sok. Jeg når ind i 5. semester, før at jeg skal tvinges ind i et håndbogs- og bibliotekskursus. Biblioteket lå overfor, det var RUK. Tak. Og der åbner sig en verden for mig. Og det var kun fordi, jeg skulle læse historie, fordi ellers så var jeg blevet kant-sok, uden at rigtig bruge de der kilder, der var over på det der bibliotek. Der mødte jeg så en forskningsbibliotekar, og så tænkte jeg, nå, det er fordi, det er en, der er uddannet, lidt ligesom jeg er i gang med, så det ikke bare er en bibliotekar. Og det var det, jeg troede på det tidspunkt. Og der er jeg jo ikke helt ung, når nu jeg er på 5. semester på en videregående uddannelse. Så det her er ikke noget nyt. Og det er sådan en refleksion i forhold til, at når nu jeg har fået lov til at læse den her, at det der i virkeligheden er i det, det er, at det ene spor handler om kompetencer. Altså de kompetencer, vi skal have i fremtiden. Og det er os alle sammen. Så handler det om noget strukturelt, altså det, at vi kan træffe nogle politiske beslutninger, eller ledelsesmæssige beslutninger, og så forveksler vi det hele med noget digitalt. Fordi det digitale er med til at omkalfatre hele vores verden. Men det er faktisk 3 ting, der er indbyrdes forbundne, men ikke nødvendigvis skal behandles ens. Så det er det, jeg tænker over. Men hvordan får bibliotekerne en rolle i den meget vigtige opgave, som vi har beskrevet her i ekspertgruppens anbefalinger? Altså, hvordan kommer bibliotekerne ud af det der, at det er den ældre gråhårede dame, der fortæller, hvor bøgerne står på hvilken reol? Hvis vi som samfund skal have fokus på, hvad det er for nogle kompetencer, vi som deltagende medborgere skal have, så bliver vi nødt til at kigge på, hvordan vi så udstyrer folk med de kompetencer. For nogle år siden, før vi begyndte at tale om AI, der sad vi over i en naboorganisation, Dansk IT, og prøvede at lave sådan en kompetencekatalog, hvor vi sagde, at der skal være nogle brugerkompetencer i det her stadig mere digitale samfund. Der skal være nogle skaberkompetencer, og så skal der være nogle refleksive kompetencer. Og det er meget de her refleksive kompetencer, som kommer på spil her, fordi hvad er det, der skal til for at kunne søge informationer, validere kilder og lignende? Så det er det, jeg tror, vi som samfund skal sige, hvis vi fremover skal kunne skille skæg for sig og snot for sig, sandt og falsk, så bliver vi nødt til at have fokus på det. Og der spiller biblioteket og informationsspecialisterne, som er ansat på bibliotekerne, uanset hvor de så måtte være, folkebiblioteket, uddannelsesbiblioteket eller lignende, en ret stor rolle. Og derfor så skal vi tænke dem ind, jeg kan ikke huske, hvem af det var, der sagde det, hun er gået, i selve undervisningen og bruge dem. Fordi her, der kommer vi så ind på nogle af de strukturelle problemer, for eksempel ungdomsuddannelser. Over halvdelen af ungdomsuddannelserne har ikke noget, der minder om en biblioteksfunktion. Har altså ikke ansat nogen informationsspecialister, ud over de akademikere, de har ansat til at undervise. Det er heller ikke tænkt ind i undervisningen alle steder, som Martin sagde, lidt mere i historieundervisningen end andre. Så det her med, at hvis vi tænker det ind, så skal der måske være noget. Og så kommer vi tilbage til et tredje problemstilling, som I lidt berører her, den der med Google og adgangen. Det er også noget af det, der står her, at de unges blik, de falder på den fremhævede tekst. Er jo ikke noget helt nyt. Altså, der er mange, der lever af at lave overskrifter, ikke? Og så siger vi, jamen det folk forholder sig kun til overskrifter. Vi glemmer bare én lille ting i det. Hvorfor gør de det? Fordi når de klikker på overskriften, så står der, du har ikke adgang til dette, fordi journalister vil gerne have løn, og derfor skal man betale for den, og alle under 35 betaler ikke for et nyhedsmedie. Det er der trods alt nogen, der gør. Jo, det ved jeg godt. Må jeg sige. men det var faktisk en anden undersøgelse, jeg også var involveret i for 5 år siden. Jeg regner bare frem, der sagde, at under 30 og de vil ikke betale for nyheder. Nå, men det er faktisk også det, der gør sig gældende for dem, der går på en ungdomsuddannelse. Prøv at tænke på, hvis ikke der er noget, der minder om biblioteksfunktion.
hvis ikke der er nogen, der tager hånd om, at der faktisk bliver stillet de videnskilder til rådighed, der skal være for at kunne lave den her, så er de overladt til den lærer, der siger, det kan I google jer til. Og prøv at gætte. Enten så får de svaret, og jeg synes, det var en interessant debat, I havde her til sidst. Enten så får de svaret på Google eller ChatGPT med det, der nu engang er tilgængeligt. Men er viden også tilgængelig? Nej, det er den ikke, fordi sjovt nok skal forskere også have løn. Der skal betales for det her, og det er noget, vi overser, og det er faktisk også lidt overset her. Og det er jo noget strukturelt. Vi skal sikre, at der er en biblioteksfunktion. Jeg er ligeglad med, om det hedder bibliotek, men det, at der er nogen, der tager hånd om, at vi sikrer, at der er adgang til viden. Og ligesom vi har det med den tredje del i vores kompetencer, at hvis nu ikke, vi siger fra min organisation, hvis ikke børn ser en bog, så læser de den med garanti ikke. Men det, at de ser en bog, er ikke nogen garanti for, at de læser den. Fordi de skal jo introduceres for det. Det skal gøres vedkommende, og du skal kunne nudges ind i det, som det vist hedder. Det er jo det også handler om her, at det skal gøres sådan, så du også har lyst til at fordybe dig. Og det er det, læsningen kan. Men det er faktisk også en grundforudsætning, som ligger inde i det. Og der hænger det jo sammen, og der har biblioteket også nogle funktioner. Men Michel, skal bibliotekarerne til at skifte navn til at være informationseksperter? Er der blevet knyttet sådan lidt myter omkring, det kunne vi jo se af undersøgelsen hos nogle af de unge, der er knyttet sådan et myter til begrebet bibliotekar. Skulle det lige poppes lidt op og blive lidt mere moderne, og så være informationseksperter? Det ene spørgsmål. Det andet, skal de fysiske rammer i bibliotekerne, og nu tænker jeg måske mest lige her på folkebiblioteker og ikke universitetsbiblioteker og sådan noget, skal de ændres for, at bibliotekerne får en ny rolle at spille i det her? Ja. Nå, tak. Det var det. Bortset fra, at til begge dele, jeg er lidt ligeglad med, hvad de hedder, men jeg tror, at det drukner i en navnediskussion. Det her, det handler om, at vi fortæller, at biblioteket er adgang til viden. Det er det, at vi får de informationskompetencer, der skal til for at være en demokratisk, og så plejer de gerne at lytte efter derovre på Borgen, en demokratisk deltagende samfundsborger. Og hvis vi skal undgå det, som vi ser over på den anden side af Atlanten, så handler det faktisk om, at vi kan gennemskue, hvad der er sandt og hvad der er falsk. At vi har adgang til det. At vi er jo lykkelige, der blev sagt public service heroppe før. Altså det, at vi har et samfund, hvor vi rent faktisk lægger vægt på, at der skal være adgang til viden. Men der er også noget andet, og det er det publicistiske princip, som vi jo bygger på i stort set hele Europa, i hvordan vi definerer medier. Det har man jo forladt i USA. Der er ikke så mange, der lægger vægt på det, men det er jo derfor, at Fox News kan lave den ene historie efter den anden, helt uimodsagt. Fordi at de ikke har et publicistisk princip i, at vi skal lige høre modparten. Men det har vi jo i Europa, og særligt i Danmark. Så det her er også noget, der er vigtigt, men det er jo ligegyldigt, hvis ikke vi har adgang til det. Det er jo ligegyldigt, hvis ikke vi formår som borgere, nu taler vi de unge og de studerende, og det er jo der, vi skal lære det. Så det er faktisk ret centralt, at vi får sagt, det er det, der er bibliotekets funktion, det er det, der er. Det kommer nok ikke til at hedde bibliotekarer i fremtiden, fordi at uddannelserne jo også eroderer på den måde, men det er jo en udvikling, der står til, at det her med, at der er nogle ting, man skal lære, og det kan den enkelte. Nu er man i folkeskolen i gang med at lave om på alle fagbeskrivelser, men det kan den enkelte fagligt fordybte lærer ikke stå indenfor. Så derfor så har man ansat nogen, der er informationsspecialister / bibliotekarer, og de skal der ind i undervisning. Man skal ikke gå i gang med en større skriftlig opgave på noget niveau, uden at man er blevet undervist i det her. Og det er man ikke nødvendigvis god til, selvom man er en dygtig biologilærer. Altså, da jeg gik i skole, der fik jeg rigtig mange, også på universitetet, af de her kompendier, og det kunne jeg sådan set være kommet igennem en akademisk uddannelse på. Og de var jo skide gode, fordi det var nogle velmenende professorer, der havde kopieret, hvad de selv havde skrevet, og delt ud til os, ikke? Men det lærte jeg jo ikke informationssøgning af. Jeg lærte mit fag, men er det nok? Men
Når du taler det her om hvad skal vi sige, betalingen for kvalitetsmedier og kvalitetsindhold som en stor problemstilling, det er det jo ubestridt demokratisk. Er det så der, hvor bibliotekerne kan være stedet, hvor man kan gå hen og måske få adgang til mere af den her form for information? Det tror jeg er en væsentlig rolle, og det er det, jeg også synes er det fede i de anbefalinger, som I kommer med, at vi netop går ind og siger, men det var jo det missing link, vi måske kunne bruge bibliotekerne til, og de ansatte, der er der til at gøre det. Og du har jo ret i, at vi også skal tænke på det fysiske rum, fordi vi skal passe på, at vi ikke forveksler det med kun det digitale, fordi vi skal også møde det. Og jeg kan se på en anden undersøgelse, som Tænketanken Fremtidens Biblioteker har lavet, at folkebibliotekernes største brugergruppe er faktisk unge under ungdomsuddannelse. Og det er jo skide godt. Ja. De bruger det bare til noget andet end lige det der med informationssøgning. Og specielt i de større byer, der er det faktisk svært i dagtimerne at få plads med nogle af brugerne, fordi de unge kommer derhen for at sidde og lave gruppearbejde, studere og drikke kaffe, og hvad fanden vi ellers gør så nogle steder, hvor det er fedt at være. Men det er da godt. Det er jo et videnstempel. Og ved I hvad? Nogle gange, så tager de måske en bog med hjem og læser helt af lyst, fordi de ser den. Og det gør man jo ikke så mange steder. Og hvis du ser universiteterne i dag, hvordan at bibliotekerne er indrettet som noget, man virkelig har lyst til at være i. Det er fedt, synes jeg. Mm-hmm. Men den der vidensressource, der står der, eller bør være der, er jo som kan være en bibliotekar, er jo vigtigt, de også lærer at bruge. Du ved, journalister er født bekymrede. Ja. Og vi kan altid se det kritiske i alting. Hvis du nu ligesom skal tage de positive briller på, og tage denne her undersøgelse, og den her rapport og de anbefalinger, hvad ser du så af positivt potentiale? At vi her faktisk har nogle ret håndfaste anbefalinger, hvor man faktisk også fra politisk hold kan lave nogle handlinger på det. Hvis nu vi tænker det her ind fra vugge til krukke, men i hvert fald i forhold til uddannelsesinstitutionerne, siger, når man den her funktion, hvad vi så end kalder den, vi kan jo kalde den bibliotek, er vigtig at have, så skal vi nok også have skrevet den ind, og måske tænke på det lige nu i folkeskolen, i forhold til, hvad er det egentlig, vi skriver ind her i de danske folkeskoler, og folkeskoleloven, der står jo, at der skal være et pædagogisk læringscenter. Der står faktisk i samarbejde med folkebibliotekerne, det er ikke noget, man kommer så meget efter altid, men det her med, at vi tænker, at den her funktion skal være der, og det kan man jo så gøre, og det skal man jo gøre på professionsuddannelserne, på universiteterne, hvor de har det mange steder, eller alle steder, men det her med, at man tænker det igennem, og får det ind som noget, der bliver beskrevet i bekendtgørelser, i lovgivning og lignende, for at opfylde de 1, 2, 3 anbefalinger, der ligger i, hvad er det fremtidens borgere skal have af informationskompetencer, hvis vi stadigvæk skal være en deltagende demokratisk borger. Og det synes jeg er skide godt, vi her har. Fordi er der noget, politikere gerne vil, så er det faktisk at skabe en bedre verden. Det er derfor, de er gået ind i politik. Og her, der har I jo sagt til dem, hvis I gør det her, så undgår I måske det, der sker over i USA. Så skal vi ikke slutte på den positive note? Tusind tak. Tak til dig, Michelle. Tak. Og så vil jeg bare håbe, at vi i fællesskab kan få den her analyse til at blive spredt ud på bibliotekerne og uddannelsesinstitutionerne, og der, hvor der er lyst til at diskutere de her ting og følge op på vores anbefalinger. Tak til jer, der fulgte med os på streaming, og til jer, der er kommet her i salen i dag, og til Fremtidens Biblioteker for samarbejdet omkring dette her projekt, og til dig, Michelle, for at stille op her og give den positive tone. Tak.